Jeg hedder Henrik Wibels. Ja. Hvad er der sket her? Jamen, der er sket, vi er blevet sendt til Eli Rækkehus, da vi ankom, og så er der kraftig røgudvikling fra bygningen, og vi er modtaget af beboeren, der så heldigvis er kommet ud. Han har forsøgt at slukke branden, men det han så ikke kunne, at trække sig ud på grund af røgen. Vi indsætter så slukning og får hurtigt branden under kontrol. Hvordan er tilstanden på huset nu efter branden? Ja, der er mindre brandskade i stuen omkring elradiatoren, som det er der, branden er startet. Men der er kraftig røgskade i resten af huset. Men der er ikke kommet nogen galt afsted? Der er ikke nogen, der er kommet galt afsted heldigvis.